Velkommen til denne læringsvideo. I denne video der vil vi gennemgå, hvordan vi håndterer rum og hvordan vi laver rumskemaer og udtræk i Revit. Vi har også en lille model fra tidligere, og nu vil vi gerne placere nogle rum og dele nogle rum op i denne model. Op under Home og ved menubaren har vi helt over til højre her Roomed Area, og de her funktioner her er dem, man anvender, når det er sådan, vi skal lave rum. Den, der hedder Room, siger sig selv, det er kun til rum inde i bygningen, og den, der hedder Area, det er til hele bygningens areal eller en del af en bygning. Den, der hedder Legend her, kan vi gå ind og lave et farveskema over vores ruminddeling. Og den sidste her, Room Tag, kan vi gå ind og tag vores rum med oplysninger. Allerførst går vi lige ind i Room and Area her ved pilen og klikker på den. Og trykker den nederste hernede, sådan. Og herinde skal vi sørge for, at Area and Volumes er slået til, og at vi har at Wall Finish. Og det er sådan set det, og så trykker vi OK. Når vi har sikret os det, kan vi gå ind og trykke på vores Room, og vi kan sætte musen ind i et rum. I kan se, der er en blå linje omkring rummet, hvilket indikerer indersiden af rummet. Og hvis vi kører musen over andet rum, kan I se, at den blå linje kører med rundt. Så man kan altid se, hvad rum man er i. Når vi nu klikker med vores mus og har placeret et rum, vil I se, at der kommer til at stå 1 og kvadratmeter og kubikmeter. Tager vi det næste rum og klikker, vil der stå 2 og det samme det sidste rum 3. Jeg tager lige og sletter på gulvet der. Sådan. Hvis man skal have delt rum op, uden der er en væg, kan vi gå ind og arbejde med separation line. Og den funktion ligger herinde under room, og vi klikker ned på pilen hernede, og vi kan få room separation line. Hvis vi klikker på room separation line sådan her, har vi mulighed for at dele et stort rum op. Det vil sige, det her rum her, det er et stort rum. Det kunne vi godt tænke os at fordele op i 2 eller 3. Når vi så går op og tager Room Separation Line, har vi igen vores line-værktøjer, og her kan vi så gå ind og trække en streg, sådan. Og vi kan se, at vores rum det bliver meget mindre. Nu kan vi tage vores room igen og klikke, og så kan vi gå ind, og så kan vi se nu, at nu har vi mulighed for at placere et nyt rum, som bliver skilt af den linje, vi havde lavet lige før. Så nu har vi 4 rum i vores bygning. Nu kan vi godt tænke os at få lavet et schema over de rum her. Så går vi op i View, og så går vi ind i Schedule. Sådan her. Og så tager vi og vælger Room. Nu skal vi lige herned. Sådan. Og så siger vi OK. Sådan her. Så har vi mulighed for at vælge en hel masse parametre til vores rum. Vi vil i hvert fald gerne have arealet, ser vi at. Og vi tager ceiling finish, og vi tager floor finish, og vi tager wall finish. Sådan der. Og så vil vi godt have, det var name, sådan der. Og så mover vi op, så kan vi rykke rundt på dem herovre til venstre, sådan. Så har vi jo et navn, og vi har vores areal, og vi har en kort beskrivelse af det der inde i rummet. Så vi siger OK. Vi ser, at vores 4 rum er herinde med de forskellige arealer. Nu kan vi så gå ind og så, enten så kan man arbejde med dem herinde i skemaet, eller så kan vi arbejde med hvad hedder det, informationerne inde i selve tegningen. Vi går ind i tegningen her, hvor vi har vores model, og trykker WT, sådan. Så har vi mulighed for at have vores model og vores rum herovre ved siden af. Nu kan vi så definere, hvad rum nummer 1, det kan være, det skal være et køkken, sådan her, og det her, det kan være, det skal være et bad, og det her, det kan være, det skal være et værelse, og det her, det kan være, det skal være stue, sådan. Så på den måde, så har man mulighed for, nu kan vi se herover i vores schema, at navnene har ændret sig. Så har vi mulighed for at tilføre information omkring rummets
overflader, så det vil sige, at det kan være, at vi skal skrive gips i det her tilfælde, og det gør sig gældende på, på alle, sådan her. Og så kan det være gulv, finish, og så kan vi sige fliser, sådan her, og værelsen, det kan være trægulv. Og badet, det er selvfølgelig også fliser, og stuen, det er trægulv. Så på den måde så har man mulighed for at tilføre de informationer til de forskellige rum. Og hvis vi klikker på rummet inde i modellen herinde, kan vi se herover under Identity Data har vi mulighed for at skrive de informationer. Det kan også være, at det er til en speciel lejlighed. Det kan være, at det hedder til blok 1 for eksempel, sådan der. Så siger vi apply, så kan vi gå ind i vores schema, og vi kan trykke edit herover, sådan, og vi kan tilføje apartments, og rykke den op, sådan der. Så kan vi se, at den der, den hører til blok 1, og nu ved vi så alle sammen, det er blok 1. Så skriver vi lige blok 1 her. Sådan. Så man har hele tiden mulighed for at tilføre nogle informationer til sit schema for at holde styr på mængderne. Hvis nu det er sådan, at vi skal have mængderne på vores arealer, kan vi gå ind i schemaet og så klikke på Edit, og så kan vi gå ind i Sorting and Grouping her, og så kan vi sige, at den skal sorteres efter areal, sådan, og vi vil til sidst have en sum, så vi sådan, og så skal vi have en area, og så tryk calculate total, ok, sådan. Så kan vi se nu, at alle vores rum er regnet sammen, og de har til sammen 70 kvadratmeter. Så herinde i sorteringen har man mulighed for at lave hvilken forældresortering. Man kan også sortere efter navn, sådan her, og så sige OK, så vil den sortere alfabetisk efter navnene. Så der er mange forskellige muligheder at sortere sin schema på. Jeg vil lige vise jer et rumskema, der er sat op i BIM Objectors Template, som er lidt mere udviklet end det her, vi har lavet her. Men hvis vi går ind her i rumprogram, herinde, kan vi se, at vi har nogle af de samme informationer. Vi har vores lejlighed, vi har hvilken etage, de hører til, de forskellige rum, og vi har igen nummerering, og vi har en gulvbelægning, og vi har en vægbelægning, og vi har loft, og vi har vores areal, og vi har nogle volumer. Herover i den sidste ende kan vi se, at vi har noget, der hedder arealprogram. Hvis vi får et rumprogram fra byggeprogram, har vi mulighed for at taste dem ind her. Det vil sige, hvis vi ved, at et køkken det skal være 18 kvadratmeter for eksempel, kan vi se, at skemaet automatisk regner ud, at vi har 2 kvadratmeter tilbage for at nå 100%, så vi har kun udnyttet 89%. Ligeledes, hvis det er sådan, at stuen for eksempel, den kun må være 15 kvadratmeter, kan vi se, at vi har overskrevet med cirka 1 kvadratmeter, og vi har brugt 105%. Og det samme gør skæld med bad, der kan vi også sige, at det skal kun være 10 kvadratmeter, og stuen her, den skal så være 25 kvadratmeter, sådan. Så her kan man skrive jeres rumprogram ind, og så får I en opgørelse over, så I kan se, hvor meget difference, enten plus eller minus, har I tilbage, og hvor stor en procentdel har I udnyttet rummet i forhold til rumprogrammet. Så det er et lille setup, der er lavet til jer i templaten. Det var lige det, jeg fortælle omkring rooms og så schedule i den omgang. Tak for nu.